Alle Fendt i den udstyrsvariation, der hedder Profi Plus, de er udstyret med noget, der hedder varioaktiv styring. Og nu skal jeg vise jer, hvordan man slår varioaktiv styring til. Først trykker jeg en gang på autostyringssymbolet, og det er ligegyldigt, om traktoren er udstyret med autostyring eller ej. Derefter trykker jeg på en af følsomhedsknapperne hernede. Og oppe i hjørnet har jeg nu mulighed for at slå min varioaktiv styring til. Den vil altid være slukket, når vi starter traktoren. Jeg slår den således til, og efterfølgende kan jeg så, når jeg kører med traktoren over i armlænet, slå varioaktiv styring til ved at trykke på rattet med den stiplede linje. Nu har jeg så slået varioaktiv styring til, eller foraktiveret det, og nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan det ser ud, når vi kører med det henholdsvis koblet ind og koblet ud. Sådan her ser det ud, når det er slået fra systemet. Og sådan her ser det ud, når det er slået til. Altså fuldt styreudslag, lynhurtigt og bekvemt i forhold til normal. Nu er det slået fra igen. Varioaktiv styring, standard på alle Profi Plus modeller.